Den bedste litteratur og poesi har den kvalitet, at den kan læses igen og igen, og tale til os på en ny måde, og sætte tingene ind i en ny sammenhæng. Vi er i fastetiden, og vi er midt i en pandemi, der endnu ikke er overstået. Vi spørger hinanden, hvornår bliver det slut? Men vi efterhånden lærer at acceptere, at ingen kan give os et fuldstændigt svar på det svære spørgsmål. Tunge, mørke natteskyer. Jakob Knudsens formidable salme fra 1890, sat i musik af Carl Nielsen 30 år senere, tager sin tur med ind i mørkekammeret, der hvor den dystre stemning og gennemførte tonalitet i mol bliver fastholdt fra start til mål. Her er ingen sødmefyldt paters eller venligsindede durakkorder. Vi bliver holdt fast i uroen og ensomheden, og salmens dramaturgi når et klassisk højdepunkt, eller lavpunkt, om man vil, når vi er midtvejs gennem teksten. Men håbet om at se lyset, også når døden sætter det endelige punktum, er den røde tråd gennem hele salmen, og på den måde forløses teksten i håbefuld accept, når vi synger den sidste linje. Tak, du lysets fader. Tunge, mørke natteskyer op ad himlen drager, hjem til skov, som marken flyr, hist de sorte graver. Skumringens hej breder ud, det er mørkt om sider. Vær os nær, du kære Gud, midens natten lider. Vær mig nær til uden dig, ensomhed mig truer. Vær mig nær til uden dig, jeg for mørket gruer. Hold mig med din faderhånd, så jeg dig fornemmer. Fri mig ud af mørkets bånd, så min frygt jeg glemmer. Jeg føler hver gang nå, livet bliver mig øde, at du fader hos mig står, og i sådan møde. Og når natten i mit bryst hjerte vild omlejre, og da skænk mig livsens tryst, finde mig liv. Lysets sejrer. Og når dødens nat en gang over mig sig sænker, lad mig høre morgens sang, før hin ret jeg tænker. Dine fugles morgensang i den høje sommer, derfor det er altid lang, natten aldrig kommer. Tung og mørk den tavse nat over jorden spænder, hist kun bæget vind ved mat, der brænder. Du som lindrer sorg og nød, al vores synd forlader, lys op den mørke død. Tak,